Et flertal i Folketinget har besluttet at ændre reglerne for statsborgerskab med tilbagevirkende kraft. Og det er heldigvis ikke så tit, man laver ændringer med tilbagevirkende kraft, og det er der en god grund til. Et berømt eksempel er, da man efter 2. verdenskrig indførte dødsstraf med tilbagevirkende kraft. Folkestemningen dengang gjorde det muligt, men det var hævn og ikke retfærdighed. Kommentaren dengang fra højesteretssagfører C.B. Enrique siger det hele. Vi lever i et juridisk galehus, sagde han, som en advarsel mod lovgivning med tilbagevirkende kraft. Men lad os vende tilbage til 2021, hvor Eva Ersbøll, som er seniorforsker hos Institut for Menneskerettigheder, kommenterer direkte på reglerne for statsborgerskab. Hun siger, en lov med tilbagevirkende kraft strider mod almindelige retsstatsprincipper. Og meget af debatten handler om dem, som er idømt en fængselsstraf, og det er nok fordi de regner med, at det er lettere at få opbakning til det fra befolkningen. Men det er alle regelændringerne, som gælder med tilbagevirkende kraft, og det rammer rigtig mange. Forestil dig, at du har en dårlig chef og en stor opsparing. Hvorfor må man så ikke sige op og lede efter et nyt job? Eller måske har man brug for at gå på deltid i en periode. Det må man ikke efter de seneste regelændringer, og det er egentlig slemt nok i sig selv. Men forestil dig nu, at regelændringen bliver gjort med tilbagevirkende kraft, for det er det, der sker lige nu. Det betyder, at du ifølge reglerne gerne må gå på deltid. Og så 7 måneder senere får du at vide, at det måtte du faktisk ikke, og nu har du allerede brudt reglen. Enhver kan se, at det er komplet urimeligt. Man kunne også tage et eksempel som pension. Tænk, hvis du allerede er gået på pension, og du har solgt dit hus og købt en husbåd, og nu skal din pensionsdrøm udleves. 3 måneder senere får du at vide, at reglerne nu er ændret med tilbagevirkende kraft. Samtidig bliver du fyret fra dit job, fordi du har haft ulovligt fravær de seneste 3 måneder. Og man kan blive ved. Regelændringer med tilbagevirkende kraft er ikke okay. Justitsministeriet udgiver en guide om lovkvalitet på retsinformation, og der advares der også mod lovgivning med tilbagevirkende kraft. Så hvordan kan det være, at regelændringerne for statsborgerskab overhovedet kan lade sig gøre og lave med tilbagevirkende kraft? Jo, det er fordi, der er et smuthul i den måde, det er struktureret. Og det er også derfor, jeg hele tiden taler om regelændringer, for det er ikke en lov. Og derfor behøver regelændringerne heller ikke sådan juridisk set at overholde kravene til lovkvalitet. Det fungerer sådan, at reglerne faktisk er en instruks til Udlændinge- og Integrationsministeriet om, hvordan de skal hjælpe Folketinget med at udforme en lov. Og den lov er så tildeling af statsborgerskab til de specifikke personer, som har vundet i det lotteri, som statsborgerskab nu er blevet til. Årsagen til det her mærkelige setup er, at grundloven kræver, at statsborgerskab kun kan gives ved lov. Så det er forklaringen på, at man kan slippe afsted med de her regelændringer juridisk set. Men enhver kan se, at det ikke er retfærdigt, og at det strider mod vores retsprincipper. Så bare fordi man kan gøre det, betyder det jo ikke, at man bør gøre det. Og slet ikke, hvis man interesserer sig for, at Danmark skal være en retsstat. I den instruks med regelændringerne for statsborgerskab, som Folketinget har sendt ud, står der, at statsborgerskab ikke er en ret. Det er noget, man skal gøre sig fortjent til. Og hvordan gør man så fortjent? For det er åbenbart ikke nok at overholde de gældende regler. Man skal også være heldig at overholde regler, som slet ikke findes endnu. Så nu må aftalepartierne lige blive enige med sig selv. Er det et lotteri, eller kan man gøre sig fortjent til det? I skriver, man skal gøre sig fortjent til det, men I har lavet det som et lotteri. Og det er altså mange kriterier og mange år, vi taler om her. I løbet af de 10 års tid, det rundt regnet tager at blive statsborger, er der danskundervisning, man skal være i job, man skal deponere 100.000 kroner hos kommunen, og der er for eksempel et krav om, at man ikke må bo i tidsbegrænset leje. Og det er okay, der stilles krav. Og det er okay, at man er nødt til at tilrettelægge sit liv efter at overholde kravene. Men det er altså ikke okay,
at man kan få at vide, at man har brudt nogle regler, som slet ikke fandtes, og nu skal vente 2 til 4 år med at søge igen, og efter man har ventet, så tager ansøgningen 1,5 år, og mens man venter, kan der jo komme nye regelændringer, som også fungerer med tilbagevirkende kraft. Det er ikke rimeligt. Det er Socialdemokratiet, Venstre, Konservative og Liberal Alliance, der sammen har indgået aftalen. Og det er også dem, som kan ændre den. Og det er meget nemt, de skal bare blive enige om det. Og jeg vælger at tro, at de ikke helt har forstået konsekvenserne ved at lade regelændringerne gælde med tilbagevirkende kraft. Og jeg tror egentlig gerne, de vil ændre aftalen og gøre det mere rimeligt. Men de har travlt med mange ting, så de skal vide, at det her er vigtigt. Der er mange skæbner, der er på spil, og det er også vores retsfølelse og vores retsstat, der er på spil. Så jeg håber, I vil hjælpe ved at dele videoen og artiklerne og skrive til partierne og gøre opmærksom på det. Og det er nu, for regelændringerne er indført nu, og det er også nu, der er størst chance for, at partierne vil justere aftalen. Tak.